velkommen til den her video. I dag skal vi lave Q&A. Og I har stillet en masse spørgsmål. Så ja, lad os bare læse dem op. Fiban, vil du helst drikke en blended baby eller dø? Drikke en blended baby. Dø! Blended baby. Okay, så Clemens, du svarer forkert. Fordi det er mig, der bedømmer, om det er rigtigt eller forkert. Bruh. Yes. Hvad har du gjort? Det er at skide i en skov. Jeg skede i en skov, og der var en sti cirka, hvad skal vi sige, 5 meter ved siden af. Og så kom der to store hunde, mens jeg skede. Og jeg var nødt til at bare spurgte den væk. Det var nok det billigste, jeg har gjort. Hvem er dig? Det var nok, da jeg var pisset sådan op ad et træ, og så kom der sådan nogle, jeg kendte, kørte forbi. Men det gik ikke så godt. Vent, jeg har en. Det er fordi, det er ret pinligt, fordi en, jeg kender, han, når jeg står og pisser ud i skoven, så kommer han og kigger på min diller. Det får vi lige bygget ud. Men han sagde altså tissemand. Hvem er det? Læg arm. Okay, mor, så skal nok være jeg to. Det er ikke mig, det er ikke. Må du bare en faget, gå væk. Jeg er helt vådsvær, det kan godt være, at jeg taber. Jeg taber. Dårlig omkring. 3, 2, 1 nu. Det findes kun på. Ja, det er det, hvor han ikke gør. Og du gør fucking nødt. Hallo, Marius! Nej, hallo. Han laver slangen, mand. Han laver slangen, mand. Han lavede den der. Det er mit træk, mand. Det må man ikke. Okay, okay. Skriv i kommentarer, mand, med mor eller ej. Jeg synes, Mundbær vandt. Prank call Armin. Ja. Nu ringer til vi til vores gode ven Armin. Så ja. Er med her, med her? Jeg er med her, vi tager med her. Er du din jobber? Hvad så, Armin? Ja, vi snakker med. Skal du have noget durum? Armin, vi vil bare lige sige, vi rejser væk i et år. Hvad siger du til det? Ej, det var en prank. Ej, jeg vil fandme være en prank. Okay. Hvad kalder I os, som er kæmpe fans? Fans. Klemus Nation. Klemus Nation. Ja, Klemus Nation. Klemus Nation. Så der gør, så der gider at kigge på os. Hvor gammel er du? Hej. 27. Tak fordi I så med. Men Clemens han tabte. Hold da kæft, jeg ikke tabte. Det gjorde vi jo. Mundbær tabte, jeg synes Mundbær. Er det rigtig dig? Jeg tror du selv, altså jeg skal have vand. Okay,